Polen er med sine 312.679 kvadratkilometer det 9. største land i Europa og har en befolkning på 38,5 millioner indbyggere, hvilket gør landet til det 33. mest befolkede land i verden. Landet har dog haft en noget broget historie, siden Piast-dynastiet grundlagde Polen som stat omkring år 960. Polens grænser, der støder op til Tyskland mod vest, Tjekkiet og Slovakiet mod syd, Ukraine og Hviderusland mod øst, og Østersøen, Litauen og Rusland mod nord, ligger i dag meget tæt på de grænser, der var i 960. Grænserne har dog gennem tiden set meget anderledes ud. I midten af 1100-tallet blev Polen delt op i fire hertugdømmer, og grundet den svækkede magt indtog den tyske orden en stor del af Østersøområdet. I 1320 blev en stor del af riget samlet under Kazimierz den Store, og efter hans død kom Polen under kong Ludwig af Ungarn. Efterfølgende kom Polen i union med Litauen og blev en af Østeuropas største stormagter. Efter en længere krig med den tyske orden, der blandt andet havde befæstet sig i Europas største murstensborg Malbork, lykkedes det i 1466 at genvinde Gdansk og dermed også adgang til Østersøen. I løbet af 1700-tallet blev store dele af Polen-Litauen indtaget af en koalition af Rusland, Østrig og Preussen, og efter et oprør i 1794 ophørte Polen med at eksistere som nation, da landområderne blev fordelt mellem koalitionens medlemmer. Først ved afslutningen af 1. verdenskrig blev Polen en selvstændig nation igen, da de besættende nationer tabte krigen. Men det varede ikke længe, før polakkerne blev besat igen. Den 1. september 1939 åbnede det tyske krigsskib Schleswig-Holstein ild mod den polske garnison i Vesterplatte ved Gdansk, hvilket blev startskuddet til 2. verdenskrig. Polen blev besat af Tyskland og Sovjetunionen, og mange mistede livet i de koncentrationslejre, tyskerne lod opføre i landet. Heraf de mest kendte vel nok Auschwitz og Birkenau, hvor man anslår, at ca. 1,1 millioner jøder, polakker, sigøjner og krigsfanger blev henrettet. Ved afslutningen af krigen blev Polens nuværende grænser fastsat, og landet kom under sovjetisk styre med planøkonomi og socialrealisme. Det ses tydeligt på den arkitektur, man ser mange steder i Polen den dag i dag, ikke mindst i hovedstaden Warszawa. Først da Sovjetunionen i perioden 1989-91 langsomt gik i opløsning, kunne Polen se sig selv som den frie republik Polen.